Hej og velkommen til vores online tidsbestillingsinterface. I denne video vil jeg fortælle lidt om, hvordan du kan bestille tid online. Det første du skal gøre er at logge ind. Du kan se login teksten oppe i hjørnet. Klik på teksten. Du kan vælge, om du vil logge ind som ny bruger, eksisterende bruger, om du vil logge ind med din Facebook-profil, din Google-konto, eller du kan også bare indtaste din mailadresse og en kode. Jeg vil nu indtaste min mailadresse. Og jeg vil nu indtaste min kode, som jeg selv vælger. Jeg beder den om, at den skal huske mig, så jeg ikke behøver at logge ind en gang til. Klik på login. Jeg er nu logget ind som eksisterende bruger, og jeg kan se, at jeg allerede har bestilt tid til en ormekur. Min tid for at tjekke ind er om 33 minutter. Men jeg vil gerne booke en ny tid, så jeg klikker på planlæg op i hjørnet. Jeg vil gerne have en tid til K-laserbehandling. Den klikker jeg på. Du kan kun booke en ydelse ad gangen. Jeg går ned til det sorte og klikker på Next. Nu skal jeg vælge en medarbejder. Jeg vælger klinikassistenten Janni. Når jeg så har vinget hende af, så går jeg ned til det sorte og klikker Next. Nu skal jeg vælge, hvad dato jeg gerne vil have en tid. Jeg vælger mandag kl. 11.15. Jeg kan vælge, om det skal være en daglig tidsbestilling, en ugentlig tidsbestilling eller en månedlig tidsbestilling. Jeg kan også vælge helt op til en år ad gangen. Jeg vælger ingen gentagelser. Klik på Book nu. Min aftale er nu noteret. Bookingoplysninger vil blive sendt til din e-mail. Her er bookinginformation, ydelse, og jeg får at vide, at jeg kan afbestille min tid 24 timer aftale tidspunktet. Du kan se reglerne her. Jeg vil nu gå ind i min mailbakke for at se, om der er kommet en mailbekræftelse. Der er kommet en mail fra petanimalcare.dk. Bekræftelse. Her er alle de informationer, som jeg har brug for. Der vil også komme en mail til dig 12 timer inden du skal møde op, for at påminde dig om din tid. Har du brug for at booke en tid mere? Skal du gå op og refreshe ved at klikke på denne knap på din browser? Nu er interfacet klar til endnu en omgang. Jeg vælger undersøgelse denne gang. Går ned i det sorte. Klik på Next. Og her kan jeg vælge medarbejderen.
Jeg vælger en dato. Det skal være fredag den 10. Klokken 10:30. Jeg vælger ingen gentagelse og book nu. Min aftale er nu blevet noteret. Jeg har fået endnu en mail med bekræftelse af min tidsbestilling. Min aftale er på fredag, oktober den 10. 2014 kl. 10:30. Tak fordi du vil bruge vores online tidsbestilling. Ha' en god dag.